I dag skal det handle om at køre en elbil fra Nordpolen til Sydpolen. Det skal handle om tryk, følsomt træ. Det skal handle om manglende frunk og bagageplads. Og så skal det handle om en midterkonsol, der kan køre frem og tilbage helt elektronisk. Det skal handle om den fjulstrukne Nissan Ariya. Den her elbil, mine damer og herrer, den er for vild. Fordi ved I hvad? Det her er den første elbil, som har tænkt sig at køre fra Nordpolen til Sydpolen. Og det er ikke to byer, der hedder Nordpolen og Sydpolen. Det er rent faktisk Nordpolen. Toppen af jordkloden til bunden af jordkloden. I en elbil, det synes fuldstændig vanvittigt. Men ham her, Tossen, han har besluttet sig for at gøre det, og han har besluttet sig for at gøre det i en Nissan Ariya. Og det er ikke bare hvilken som helst Ariya. Det er faktisk den, vi sidder i nu, altså den firehjulstrukne e-Force Ariya. Ja, ja, okay, så har han lige ændret lidt på den. Slap af, selvfølgelig har han da det. Og det kører fra Nordpolen til Sydpolen i en fuldstændig standardiseret almindelig familiebil. Men meget af det er faktisk det samme. Den største ændring er bare, at han har puttet nogle gigantiske ballondæk på, fordi der er noget med asfalteringen og vejføringen, både på Nordpolen og på Sydpolen, som gør, at man skal have lidt mere frihøjde end de 17 cm, som sådan en helt almindelig standardiseret Nissan Ariya e-Force her kan diske op med. Inden vi graver os dybere ned i den fjulstrukne udgave af Nissans elbil Ariya her, så skal jeg lige huske at sige, at denne her video, den er lavet i samarbejde med Wallbox. Wallbox, de laver ladebokser. Og de laver sådan nogle ladebokser, du bare smider op på væggen i din carport. Og så, når du kommer hjem fra arbejde, så sætter du bare bilen til at lade. Og det fede ved deres ladebokser, det er, at de er små, de er avancerede, du får naturligvis en app til. Og du er ikke hugget op på en eller anden ladeaftale, du kører bare der, hvor drømmen er billigst, om det er gennem dit elselskab, eller du har en eller anden app, du selv synes er smart, spire i, hvad ved jeg, så styrer du faktisk selv, hvor du kører din strøm hen, og det kan godt give en vis frihed i de her tider, hvor abonnementsordninger ellers er så populære. Så fedt design, lavet i Spanien, skråstreg USA. Tjek ud på linket oppe i hjørnet, Wallbox, så har du solceller, så skulle det være særligt interessant, for så kan du hælde solcellenergi direkte ned på bilen via din Wallbox-lader. Tilbage til Nissan Ariya. Da jeg testede Ariya første gang, der kørte jeg i udgaven med stort batteri og forholdstræk. Og det er den, som de fleste kunder har hugget til på. Siden er der sket en masse omme i det her mellemstore SUV-segment. Det vildeste, der er sket, er blandt andet, at Tesla Model Y jo blev prisdumpet, så det kunne blive til noget her i starten af 2023. Og Nissan er blevet nødt til at følge med ned. Så nu kan du få den billigste Nissan Ariya. Kan du få ned til 350.000 kroner. Og der er snakke om hos Nissan. På vandrørene har jeg lyttet, og det kan være, at den kommer endnu længere ned i pris. Fordi basisudgaven er en 63 kWh Ariya med lige over 200 hestekræfter. Og den kan du så få for 350.000 kroner. Men rækkevidden er kun lige under 400 km, og det er måske lige til øllet, for de fleste vil gerne have det store batteri. Så rører du lige op over 400.000, og så får du lidt flere hestekræfter, og en rækkevidde på helt op til 533 hestekræfter. Denne her udgave, vi sidder i, det er den, der hedder e-Force, og den får lidt mindre rækkevidde. Den får du udelukket med stor batteri, 87 kWh. Men lad os lige se på, hvordan bilen ser ud udefra og indeni. Skal vi ikke det? Når vi ser bilen udefra her, er der ikke noget umiddelbart, der afslører, at det her det er den firehjulstrukne udgave af Nissan Ariya. Hvis man er virkelig, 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 virkelig skarp, så kan man godt lige kode, at den faktisk er en centimeter lavere. Og det er en lille bit smule mærkeligt, at bilen med firehjulstræk har lavere frihøjde end bilen med forholdstræk. Hvorfor? Det er der ikke nogen, der kan give mig en god forklaring på. Det er nok et spørgsmål om køredynamik og vægt. Du kan selvfølgelig se på bagenden her, at der står e-Force, og det er selvfølgelig for med et 4-tal, fordi hey, der er nogle reklamefrue folk, der er rigtig hurtige. Med e-Force-teknologien, så har den også en elmotor på bagakslen. Det betyder, at bagagerummet bliver 50 liter mindre. Vi kan da lige tage et kig. Men det er stadigvæk enormt brugbart og har den her lige adgangsting her. Ja, og vi kan lige kigge her. Hvad er det, vi har her? Det er den nye kuffert, der kører hanskers automobilordbog. Og har du ikke allerede sådan en, så skal du da have den. 3,49. Og hvis du ikke allerede har samlingen, så kan du købe både 1'eren, som er blevet genoptrykt, 2'eren og 3'eren.
til 699, så har du en komplette kuffert og kørehandsker automobil årbogssamling. En bog med alle de fedeste historier og et gigantisk automobilleksikon om bag. Så hvis du er i tvivl og er i markedet for en ny bil, så kan du også købe den. Og så kan du se hele markedet, læse om alle de enkelte modeller og lige tage et billede af QR-koden og så også lige få en YouTube-test. Så for eksempel hvis du overvejer den her, jamen hvis du også lige gerne vil vide lidt om Volkswagen ID.4, Tesla Model Y, Ford Mustang Mach-E, køb bogen, så kan du læse om dem om bag og du kan se alle YouTube-videoerne, og du har samlet et samlet overblik. Det er sgu da meget smart, er det ikke det? Nå, der er ikke noget plads her nedenunder. Gennem plads, der er en lille smule plads til et kabel her, for der er ikke noget frunk. Kommer vi tilbage til. Men det er altså bagagerummet, det er dybt, og læsehøjden er god. Det fungerer sådan set rimelig udmærket. Så er der bagsædepladsen. Den er rigtig, rigtig, rigtig fin. Og sædet er langt og giver god støtte. Jeg har fint udsyn. Og udsynet skråt bagud her fra førerpladsen er egentlig også okay. Alle de her SUV'er med faldende taglinjer har lidt et problem med en blindvinkel her, hvor der så godt gemme sig en Christianias cykel eller to. Her har du selvfølgelig både el, varme, du har USB-stik bag. Det her, det er Evolve udstyrsudgaven, som er den er topudstyr, så den har alt det lækre. Og du kan ovenikøbet her i midten. Hvis du tænker her, kan jeg ikke sidde, har jeg ikke plads nok, så kan du faktisk her om foran de her knapper her køre din midterkonsol frem og tilbage. Sådan der. Så kan jeg altså også sidde her, hvis jeg har lange stænger. Små bitte detaljer, men egentlig ret godt ting. Og så er der materialerne af den her bil, ikke? Altså virkelig, virkelig, virkelig lækker. Jeg er der en lille smule pianolak. Men den er altså sindssygt lækker lavet. Og man må bare sige, selvom Nissan Qashqai er gået hen på sådan en folkebil, så med ejer her, der har Nissan altså i hvert fald på den her bil, og på måden den er skruet sammen på, og måden den kører på, så er der altså en snært af premium. Så sammen med Mazda er Nissan stille og roligt begyndt at trisse fra det der almindelige Peugeot Ford Opel segment op i noget sådan pseudo premium Audi-ish. I hvert fald når man vurderer Ariaen, og det samme er altså hos Mazda, når man ser på CX-60'eren. Det er bare lækkert. Lad os se, om den også er lækker om foran. Ikke, det er ikke rigtigt. Børnesikring. Det er simpelthen løgn, jeg gør det altid. Det må kunne lade sig gøre at slå fra her. Sådan der. Og her også. Klasse, så skal jeg ud og kravle igen. Det er hver gang, altså. Vi skal nemlig lige se på... Ej, men for fanden, altså. Jeg skal se på fronten, inden vi tager førerpladsen. Jeg synes faktisk nemlig, at den her front, ikke? Den er tæskefed. Og de har altså lavet, altså selv i mønster herinde, sådan et originalt japansk mønster kørelyset. Den er fed, den er lidt ond i det. Og så her til alle jer, der siger, at der er insekt død i Danmark. Godt var der insekt død, men den her har så været med til folkedrabet. Men altså, design-wise, der synes jeg egentlig, den er sådan rimelig simpel, skarpskåren. Så kan godt lide, den ligner konceptbilen, vi så i 2019 på Tokyo Auto Show. Den ligner den utrolig meget, og det er fedt, når bilproducenter tør lave bilerne, så de ligner konceptbilerne. Og så en rigtig håndtag, i stedet for de der moderne, der er helt inde i. Så her foran førerpladsen. Der er pianolak, fordi at, hey, det skal jeg vel åbenbart have lidt af. Memory-funktion på sæderne. Igen, Alcantara-materialet her er mega lækkert. Og det her er lækkert. Der er Bose-lyden lækkert. Det her er lækkert. Der er ikke nogen steder, hvor man føler, at de går ned på materialekvaliteten. Ja, det er selvfølgelig pænt det her, men her så kan du styre forbrugerinden. De forskellige indstillinger. Så er der Apple CarPlay. Og ellers så er der bare det her. Der er alle mulige smarte ting. Energiforbrug. Du kan alt muligt halløj og tilføje ting og så videre, så videre. Jeg har været igennem den her, da jeg testede den for første gang. Du har en fysisk skrub ned knap. Det skal jeg bede om. Du har et fysisk blink, et fysisk vælge den ene næste sang, vælge den forrige sang. Klimaanlægget er dejligt integreret her, og så har du hernede, hvis du slukker bilen. Det er meget sejt. Så ligner det egentlig bare, når der er sådan en fin træplade, så når man sender den, så hey, der er knapper på træpladen.
skrubber ned her. Så du har den klimakontroller her. Det er trykfølsom 3. Ej, jeg ved ikke, om det er 3, men det ligner 3. Det er trykfølsom 3, og det er altså bare bedre end trykfølsom pianolok, fordi du kan ikke se støv og så videre på samme måde, som man kan på pianolokken. Prøv at se her. Der kan ikke se, når man allerede på, hvis du går ind på gearstangen her, kan man se støvkorn og så videre. Her er der kopholdere, som jo altid ender med at blive stederne, hvor man smider ting og sager. Så er der her, du kan køre den her frem og tilbage. Og nu vil jeg gerne lidt plads foran, for der sidder ikke nogen bag i. Og her er forklaringen på, at der ikke er noget frunk. Al den plads hernede vil man godt have i kabinen. Så man har flyttet mange af de ting sådan ud mod fronten, og det betyder så, at der er plads her. Så kan du her, hvis du vil have din elektriske skuffe her, det er noget af det dummeste, jeg har set længe. Hvorfor den her skuffe skal være elektrisk, og hvorfor man ikke bare kan have det ligesom handskerummet, det forstår jeg faktisk ikke rigtig helt. Men er okay, det er sådan en ting, åbenbart. Her, induktiv lader til din telefon. Og hernede er der masser af plads også. Og så er det ret sjovt, i kabinen gemmer sig. Se her. Se der. Det er en lille lotusblom. Der skulle gemme sig seks herinde et sted. Jeg tror, der er en hernede også et sted. Ja, det er i bunden af det her rum hernede. Jo, dernede, der er også en lotusblom. Der skulle altså være seks inde i kabinen, og jeg har kun fundet de to. Det kan man fornøje sig lidt med at gå på lotusblomsjakke. Så er der selvfølgelig fuld panoramatag. Voilà. I bilens kalængde og soltag. Men det er i topudstyrsudgaven Evolve. Jeg kunne godt forestille mig, at man kunne leve med Advance og mellemudstyrsudgaven. Og Engage, som er basisudgaven, kan du måske også leve med. Men den er lidt mere skravlet indstillet. Så er der selvfølgelig også her det digitale spejl, som du kan lave til et fysisk bagspejl, hvis man vil. Det er smart, hvis du kører, og der er mudder på bagruden. Og på bagruden, der er en bagrudevisker. Yay! Det kunne være, at vi lige skulle fejre det ved at få de der flyve. De der fugleklatter til at forsvinde. Og kameraet sidder på indersiden af viskeren. De er ikke helt væk. Men det er mange elbiler, der sparer bagrudeviskeren, fordi det ødelægger lidt vindmodstandskoefficienten. Så tænker de, hey, så er det smartere, at vi ikke har den, fordi så giver det mindre aerodynamik, men det er altså rart at ramme bagrudevisker. Specielt i Danmark, når man kører om vinteren, og der har været salt på vejene, og sprayet kommer op, og der kan sidde en bagrude. Så tak ligesom, fordi jeg har en bagrudevisker. Lad os komme ud og køre. Den firehjulstrukne udgave her fås udelukkende med det store 87 kWh batteri. Den har 301 hestekræfter og 600 Nm. Kører 0-100 på 5,7 sekunder og har en topfart på 200 km i timen. Alle sammen tal, som er rigtig, rigtig fine. Rækkevidde-wise, der er den opgivet til at kunne køre 515 km WLTP. Og jeg har både været i Jylland, og jeg har kørt på småveje rundt omkring her på Sjælland, så den har både været på motorvej, det hele er på motorvej. Kom forbruget op på en 22 kWh per 100 km. Så der kører du lige under 400 km på motorvej, hvis du ligger og hygger med, med 110-130 km i timen. Og det er klart, når du er op og kører 130 og lige laver en overhaling og ligger i det lag, så bliver forbruget væsentligt. Så er det der, hvor du virkelig kan mærke på forbruget. Men sådan er det med alle elbiler. Når du kommer over 130 og kommer op og ligger deromkring, så begynder de virkelig, virkelig at bruge strøm. Og når du så bare ligger og hygget kører her rundt, så har jeg været helt nede på... hvad har jeg været nede på? Har jeg været helt nede på 18-19 kWh. Det betyder realistisk set, så når du kører på motorvej på tværs af landet, så kommer du til at skulle bruge, så kommer du til at kunne køre lige under 400 km. Og når du ligger og hyggekører, så kører du til at køre lige over 400 km i forhold til de opgivende 515. Og det er meget, som det nu engang er. Opladningswise, jamen hjemmeladere, der kan du lade til op til 22 kW, så hvis du har en AC-lader med tilpas mange faser, så kan du faktisk godt lade den hjemme med 22 kW. Og det er meget fedt, hvis du gerne lige vil have glæde af, at strømmen, særligt mellem klokken 1 og klokken 4 om natten, er billigt, for der er ikke så mange elbiler, hvis du lader med 11 kW, der kan nå at lade op på 3 timer, så du kan nå at hive så meget af den billige strøm. Det kan du altså i den her, hvis du har den rigtige lader hjemme. DC-ladning, der kommer den til gengæld kun op på 130, og det er lige under markedsstarten. Jeg havde den i en lader i går, men den spacerer altså relativt hurtigt op til de 120-130 kW, når den hurtigt lader. Og jeg ladede i går fra 17% til 100%. Normalt ser man bare op til 80%, men jeg lader fra 17% til 100% på lige under en time på en hurtig lader, der kunne lade mig op til 150. Så det er en rimelig stabil høj kurve, som selvfølgelig falder, når du kommer over 80 og
når du DC-lader, skal du aldrig rigtig lade over 80. Det bliver simpelthen for dumt, fordi at du... Altså... Fordi ladekurverne falder så relativt meget til sidst, så de sidste 20% tager uendelig lang tid at få på, i forhold til at du så kører den igen fra 80 ned til 40, og så lader fra 40 til 60. De 20% kan du meget hurtigere lade på. Det er lidt teknisk nu. Det bliver en anden video i forhold til, hvordan ladekurve fungerer. Prisen for den bil, du sidder i her, er 499.000 kroner. Så er du altså 160.000 over den billigste udgave. Du har et større batteri, du har et firehjulstræk, du har mere power, og du har langt mere udstyr. Den fås også i en Evolve Plus udgave, hvor i stedet for 301 hestekræfter, så har den 380 hestekræfter. Så kører den 0-100 på 5,1 sekunder. Men den koster altså næsten 90.000 mere, og jeg kan ikke se pointen i, at jeg skulle hælde flere hestekræfter i en Nissan Ariya, fordi den har rigeligt, og det er ikke en sportsvogn. Jeg accelererer her. Det går rigeligt hurtigt, men det er ikke en sportsvogn. Det er en bil, du har lyst til at ligge og finde snævre S-kurver i, og ligge og køre ingen gang, når du putter den i sport-moden her. Selvom den så har den her lyd, så man tænker, TV'erne er klar. Men det er ikke en sportsbil, så lad os da i den grad se komme ud af sportsmoden igen og bare komme i standard. Du kan også køre eco-mode og så snow-mode, og det er specielt snow-mode, det har den, fordi den er, som sagt, en firehjulstrækker. Men det er ikke en terrænged, fordi som jeg også sagde tidligere, frihøjden er faktisk faldet fra 18 til 17 cm på den her e-force udgave med firehjulstræk, så den bliver endnu mindre terrænduelig end den almindelige forholdstrukne udgave. Why? I don't know. Den firehjulstrukne udgave kan trække 1500 kg på krogen, mens den almindelige forholdstrukne kun kan trække 750. Så det kan være, det er det, du, hvis du overvejer en firehjulstrukne. Udgave med 87 kWh, jamen der er forskellen cirka 240 hestekræfter for den forholdstrukne, 300 for den firehjulstrukne, og prisforskellen er nogen af 40.000. Så for de penge får du mere power, du kan trække mere på krogen, gengæld får du mindre bagageplads, kortere rækkevidde, og så koster den nogen af 40.000 mere. Jeg må indrømme, medmindre man skal køre fra pol til pol, så har jeg lidt svært ved at se, hvorfor man skulle vælge den firehjuls trukne Nissan Ariya. For den kører rigtig udmærket, og man har faktisk på firehjulstrækket også været inde og lave noget, sådan, så når man accelererer, så normalt når man accelererer, så sætter en bil sig lidt, og når man, altså, firehjulstrækket går også ind og justerer på bilens, om den på langs vugger, om man så kan sige. Så det er et meget avanceret firehjulstræksystem, og det fungerer virkelig, virkelig godt, men i Danmark kan jeg bare ikke se, hvem der egentlig har brug for det. Og da du samtidig går på kompromis både med bagageplads brændstoføkonomi, din el-økonomi, da den er en lille smule mere tørste, når du har to motorer, der skal fodres af, og bilen bliver også tungere af det, den er oppe at kyste 2,3 tons. I just don't see the point. Men hvis du bor ned af en vej, hvor der falder lidt sne om vinteren, og der aldrig bliver ryddet, eller du bor ude i en skov eller sådan noget, så kan det godt være, at det giver mening for dig isoleret sig. Men jeg tror, jeg vil spare de 40.000 kroner, og så bruge dem på udstyr eller sommerferie i stedet for, hvis jeg skal være helt hudløst ærlig. Og hvor er vi så inde med konklusionen? Skulle man hoppe på sådan en Nissan Ariya her? Ja, altså efter de har fået justeret priserne i forhold til Tesla Y, så ser den ikke åndssvag ud. Altså den kan faktisk godt begå sig, når du kigger på udstyr, og særligt når du kigger på finish, for jeg synes faktisk, at i det her mellemklasse SUV-segment, der er den her Nissan faktisk den bil, der giver den lækreste kabineoplevelse. Og der er en masse små ting. Nu har den her Evolve med alle de der små detaljer. Der er også sædekøling. Jeg sad faktisk i starten, da jeg havde sat klimaanlægget ned. Jeg ville godt have kørt bilen og sat. Det var utroligt, jeg følte mig sådan lidt koldt bagi. Og selvom det kan lædersæde, så er der også sædekøling ud over sædevarme. Den har en masse små fede features, som jeg godt kan lide. Men det vigtigste og det mest afgørende, og der er det altså lige meget om du køber Evolve-udgaven her, eller bare den mellemstore Advance, som er den, man skal gå efter, det er, at den har en super høj finish og en lækker kabine. Jeg kan godt lide at være her. Den er relativt støjsvag. Den er relativt komfortabel. Det er jo nok i virkeligheden, når man som mig er nede op i midten af 40'erne og skal til at træffe modne valg i stedet for sportslige valg, så er det nok det overall lækreste bilkøb i det mellemstore SUV-segment. For ja, hos Tesla får du en bil, der er
hurtigere og mere digitalt savvy, fordi alt foregår på skærmen. Men den her mangler sådan set ikke noget, og den har også trådløs eller Apple CarPlay og alt det der. Hos Volkswagen får du en bil, der kan lade lidt hurtigere og lynlade, men hvor tit er det, du har brug for at lynlade din bil lynhurtigt? Hos Ford får du en Mustang, som er lige tanden mere køredynamisk engagerende, men helt ærligt, det er jo en SUV. Har du brug for, at den skal være køredynamisk engagerende? Og sådan kunne jeg blive ved. Hos Hyundai får du en Ioniq 5, får du en bil, som har et meget karakteristisk design og lidt mere bagsædeplads, men hvor mange har teenagers på 91? Og sådan kunne man blive ved. Den her, den rammer et rigtig, rigtig, rigtig fedt og lækkert kompromis. Og i virkeligheden er det måske... Det er lidt som en Nissan Qashqai. Det er ikke en bil, der nødvendigvis udmærker sig helt vildt på nogle områder, men den holder bare et super højt bundniveau. Men til forskel fra Qashqai, så har den her også bare en kabine, hvor jeg føler mig næsten lige så godt taget mig af, som jeg gør i de store tyske, ikke store, men i de tyske premium biler. Og den her bil, den er altså lige så lækker i kabinen som en BMW iX3 eller en Audi Q4 eller en Mercedes EQA. Og så har jeg ikke på noget tidspunkt oplevet nogen som helst glitches. Der er ikke noget som helst tidspunkt, hvor den ikke har ville lade. Der har været noget med infotainmentsystemet, der har været noget med opdateringer, som lige skulle, før tingene fungerede osv. osv. Den her bil, den virker bare i den grad færdigbagt. Og der er altså rigtig mange konkurrenter, som sender biler på markedet, som ikke er helt færdigbagt. Nu kan vi se, at Henrik Fisker er på vej med den der Ocean. Og det begynder nok at lande. De første er nok landet hos danske kunder. Men han har stadigvæk bøvl med infotainmentsystemet, med bilernes styresystemer og digitale systemer, og få det til at fungere, få alle funktionaliteter til at fungere. Og Nissan, ja, vi skulle vente længe på, at Ariane kom. Den blev over et år forsinket, men den er bare færdigbagt. Og ved I hvad? Det kan jeg godt lide. Det kan jeg godt lide ved japanske biler. Og så synes jeg faktisk også, designet er tiltalende, for det er ikke altid, at det japanske designer, de rammer den lige røven. Designet er også ret cool, og det der med at have en bil, som bare er færdigbagt, det skal jeg faktisk bede om. Det skal I have en stor tak for, Nissan. Og så er det bare blæret, I sender en ejer fra Nordpolen til Sydpolen. Du kan jo ikke følge med i den ekspedition på linket hernede under. Se, hvordan det går med ham tossen, som har tænkt sig at køre en elbil fra Nordpolen til Sydpolen. Og jeg laver nogle gange åndssvage ting i biler, men det er næsten for åndssvagt til, at man kunne holde lukket mig ombord på den galej. Tak til Wallbox, fordi I var sponsor på den her. Husk at gå ind og tjekke Wallbox på linket ved hjørnet. Husk, hvis du ikke har købt bogen allerede, så skal du bare i et link hernede under. Kan du gå ind på webshoppen og købe Kuffert & Køhanskers automobilordbog eller en pakke med alle tre bøger. Og ellers så er det bare tak, fordi I så med. Og vi ses jo formodentlig lige om lidt igen heromme på YouTube til nye biltest.